Hvad skal man sige om sådan noget som dodekaliten? Man kan sige, at det er dybest set bare nogle store sten, der står i en rundkreds. Ja. Da man for mange tusind år siden anlagde Stonehenge over i England, der har sikkert også stået folk og kigget på det og tænkt, hvad skal vi med de der store sten, der står og op i en rundkreds? det er sådan set ikke noget dårligt sted at starte. Selve det overhovedet at stille spørgsmålet, det er virkelig meget fornuftigt, for det er det halve kunstværk. Se, jeg er jo ikke kunstner, jeg er ikke kunsthistoriker eller noget som helst. Jeg er en ganske almindelig fladtråd historiker. Så jeg har ikke nogen speciel indsigt eller forståelse for kunsten. Jeg kigger på ting med historikerøjne, det kan jeg ikke lade være med. Det gør jeg også på Dodekaliten, og hold da op, for, er der meget, jeg får øje på. Der er virkelig mange traditioner, meget baggrund, meget historie bag det her monument. For jeg ser det i virkeligheden lige så meget som et monument, som jeg ser det som et kunstværk. Der er selvfølgelig Stonehenge. Der er alle de her skibssætninger, vi har herhjemme. Bagtastersten og Kæmpehøje osv. Alle de der oldtidsmonumenter, der står og plader vores landskab til. Selvfølgelig er de med der. Der er også selve materialet sten. Mødet mellem menneske og sten er i virkeligheden også mødet mellem natur og kultur. I det øjeblik, mennesket formår at forme sten og lave redskaber ud af det, jamen så begynder al menneskelig udvikling, al civilisation i virkeligheden. Så vi er nede og har helt fat i rødderne af den menneskelige kultur i virkeligheden. Hele vejen gennem menneskets eksistens, så har de her tanker fulgt med os. Så du kan lige den i virkeligheden alle menneskelige erfaringer. Det er også svært ikke at komme til at tænke på, det gamle landsby, bondesamfundets landsby landsbytingsteder og sådan noget, hvor vi jo stadigvæk mange steder i landsbyerne har kredse af stenstående, hvor landsbyens bønder mødtes og snakkede tingene igennem og traf beslutninger og løste problemer osv. Denne her tanke med tingsted, den er jo ret åbenlys i virkeligheden, fordi i Dodekaliten, der har vi jo ikke kun tingstedet, vi har som en også tingmedlemmerne, fordi alle de ansigter, alle de hoveder, der bryder stenene, de er jo vendt ind mod midten, det er selve tingmødet, vi står overfor her. Hvem er det så, der mødes? Det ved vi ikke. Er det mennesker? Er det guder? Er det nutid? Er det fortid? Er det fremtid? Måske er det det hele i virkeligheden. Måske mødes man for at mindes gamle dage. Måske mødes man for at skue ind i fremtiden og lægge planer. Måske mødes man i stum forundring over den verden, der omgiver os i dag. Vi kan ikke sige det. Cirklen er i virkeligheden, altså den form, som monumentet har, kredsen, cirklen, den er jo tung, som bare pokker af symboler. Cirklen er den form, der giver mest areal dækket med mindst omkreds. Så der er altså maksimalt indhold i en cirkel. Det er virkelig en meget godt udgangspunkt for et monument. Maksimalt indhold. Bedre kan det næsten ikke blive. Der er også det ved cirklen, at den har ikke nogen begyndelse, midte og slutning. Cirklen det er et traditionelt symbol for evighed, for det cykliske ting, der slutter og starter forfra og gentager sig i en uendelighed. Det er simpelthen evigheden, vi står over for her. Maksimal indhold og evighed, det er altså to ret gode elementer i et kunstværk, i et monument. Hvad skal vi bruge det til? På et rent, banalt, lavpraktisk plan, jamen det er et kunstværk i verdensklasse. Det trækker turister til. Folk kommer rejsende hen imod det. Og der har vi også fat i noget. Kunst er ikke en passiv forbrugsvare. Det er ikke noget, man sådan bare læner sig tilbage i sofaen, propper sig med popcorn og cola og dåseøl, mens man tanker op på kunst og kultur. Nej, Kunst og kultur, det kræver, at man bliver sparket ud af sin sofa, bevæger sig ud i landskabet. Ikke nødvendigvis fysisk, det er sagtens noget, man kan foretage i sin lænestol, men man er nødt til selv at være aktiv, man er nødt til selv at bidrage med et eller andet. Selvfølgelig kan vi godt i dag trænge folkene bag, du kan lide den op i et hjørne, og brække deres pegefingre, indtil de fortæller os, hvad det her handler om. Men det skal vi lade være med. Dels er det nogle pæne ting at gøre, og dels så ved de det i virkeligheden ikke. Kunstværket er ikke færdigt i det øjeblik, kunstneren lægger mejslen fra sig. Det er kun den fysiske form. Kunstværket, det egentlige kunstværk, det opstår i mødet mellem værket og brugeren. Hver eneste gang et nyt menneske besøger du det kaliten, hver eneste gang et nyt menneske står og tænker, hold da op, hvor er det stort, hvor er det imponerende, hvad må det her handler om, hvad er budskabet, hvad er indholdet i det, så sætter det nogle tanker i gang, der skaber et resultat. Og det resultat er i virkeligheden det endelige kunstværk. Så dodekaliten er ikke færdig på noget som helst tidspunkt. Hver eneste gang et nyt menneske besøger monumentet, gør sig sine tanker, får sin oplevelse, så er det sådan set i en vis forstand et nyt værk, vi står med. Det er evigt, det er cyklisk, det starter, det slutter, det starter forfra, det kører videre. Den er et hjul. Den er det fysisk, den er det også i overført forstand. Du der kan lide den, skal vi alle sammen være rigtig glade for. Tak for den, og tillykke med den.